Ja, hvad? Hej. Hvordan har du det, Marie? Det var en pige lige der var den der tur ved Sushiland. Der var en pige. Hun havde en pige her. Hej, Marie. Hej. Ja. Kan I tage hånden på hinanden? Kan I tage hinanden i hånden, de to piger? Han er i lommen, hun kan ikke. Ja, de er ude, det er koldt, de er ude, ja. Og en udsigt i nærheden af en dør, der kan åbnes. Du er skide smart, Johannes. Hvad? Hui, op igen. Op igen. Hej! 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 Sabrina, kan du danse? Hvorfor bliver det så mørkt? Siger det til Lærke. Hej Lærke. Hej Lærke. Hej Lærke. Hej Lærke. Så skal vi se Lærke kan selv stå. Oscar! Hvorfor tage? Det er altså lige over godt. Nej, det er ikke meget det til hende. Det er ligesom det der det er sådan noget, der må bare man kan kalde det miljøer. Altså det gør sådan her på tunge. Det kan være en jord og appelsin. Tøser. Jeg vidste det altså godt. Det er faktisk ikke Det er en Fanta. Det er vel hvad? Det passer i hvert fald. Sig mig lige, er vi ikke en bil eller hvad? Og så selvfølgelig må du cykle hjem, og så, fordi jeg får helt fri kl. 12 fredag, så efter jeg får fri, så hurtigt jeg kan. Så lå hun af fuldstændig på hvide hovedet, da jeg kom hjem fredag. Men hun klarede det, og så hun lå bare, så hun er ikke bare hylder.
ikke? Vi vender bare nakken til begge to. Fordi du skal lade far filme. Jamen, det er ikke. Hej. Rolig, Lærke. Det var ligesom, jeg skulle tage et billede af hende, så jeg trummede der. Det var, og så pludselig, så var det som enten på jernbanen, hovedbanen, hvor det ikke var. Hun sad der så sødt og trumlede på to. Lærke, ja. Hvad så I to? Jo, jeg vil lige skrive den der bog, så tror jeg altså, vi skal hjem. Hvad så? Hej. Fortæller du så meget? Fortæller du så meget? Ja. Ja, du skal sende en, ja, det er rigtigt. Fand. Ja. Det er rigtigt. Ja, du vil også fortælle. Nej. Ja. Ja, hvad laver? Hvad laver? Kan du også? Hvad laver? Kan du også sende en? Ja. I snakker. Ja. Ja, sig så meget. Fortæller så meget. Ja. Hej. Bøh. Bøh. Så nu.